Her er nogle glade folk. Efter et halvt år i papkasse ude på lageret er skuespillere, instruktører, koreografer, musikere, skrædderne og lysfolkene blevet trukket ud i solen. Nu er de på vej. Hvor er de på vej hen? Charlie og hans bedste far Joe. De er på vej til chokoladefabrikken. Willy Wonka. Der er levende musik til Aarhus Teaters musical. Historien er skrevet af Roald Dahl, en glad og fantastisk forfatter. Instrueret af Rune David Grue. Og her Simon Matthew som Willy Wonka. Historien handler om Charlie, der elsker chokolade fra Willy Wonka chokoladefabrik. Sammen med nogle andre børn har han fået lov til at besøge den eventyrlige verden, hvor chokoladen fremstilles. Musikken er skabt af Mark Scheiman. Scenografi, Palle Steen Christensen. Kostymer, Karin Gille. Det fremragende orkester ledes af kapelmester Henrik Svenning. En stor forestilling fyldt med eventyr. En god fornøjelse.